Jeg vil høre, om der er nogle spørgsmål, eller nogle kommentarer eller associationer. Ellers så løb med jer. Jeg har en association. Ja. Ved, da jeg stod nede i cykelkælderen og havde mistet min cykelnøgle, og fik vundet mig lidt. Så gik der en på fyret fra gangen, og jeg kendte ham, ikke? Og så sagde jeg, hvad er du står? Hvorfor står du der og piver? Jeg har tabt min cykelnøgle. Jeg fandt det nøgle for 2 dage siden. Er det din? Det var lige der, ja. Jo, Martinus siger også, at den slags situationer kan nemt også anvende bønnen om at få hjælp. Jamen, jeg havde slet ikke lovet det. Nej. Jo, men lige var det godt af dig. Ellers så havde jeg planlagt. Ja, hvad siger du? Jeg tænker, om Martinus har sagt noget omkring astrologi. Ja, han har nævnt det gamle Egypten. Og været inde på, at det har været en stor videnskab i det gamle Egypten. Man hører også om Josef, der er jo drømmetyder og sådan noget. Så det der med drømmetydning og astrologi, det har man dyrket, og det har været en gammel højkultur i Egypten. Men han mente, at det var ikke noget, der var nødvendigt at arbejde med i fremtiden. Hvis nu man siger, at det drejer sig om fra nu af og så fremover, det er jo altså at få kosmisk bevidsthed. Og det er jo sådan set at få et individuelt livsforhold, et individuelt forhold til universet, uden paver og præster og mellemmænd osv. Så vi skal til at udvikle et helt strengt personligt forhold til vores omverden. Men ellers så vil jeg også sige, at nu har jeg pakket symboler til side, men Martinus har jo forklaret, at der er en relation mellem makrokosmos og mikrokosmos. Jeg var jo inde på, at jordkloden er et levende væsen. Jordkloden er på et ganske bestemt udviklingstrin. Derfor tiltrækker vi mennesker på et ganske bestemt udviklingstrin. Jeg er på et ganske bestemt udviklingstrin. Og så får jeg ganske bestemte organer, og de får ganske bestemte celler. Hvis man så er et egetræ eller en gris, eller så får man jo nogle andre mikroindivider som medarbejdere. Men for eksempel kan man sige, at hvad tænker jordkloden på? Jamen det er de tanker, nej, jordklodens tanker, det er de kulturer, som går igennem. Lad os nu for eksempel sige, nu siger jordkloden, nu vil jeg til at leve mere grønt, jeg vil til at leve mere økologisk. Det har den virkning, at det vil inkarnere mennesker, som er tiltrukket til det tankeklima. Og så kommer der nogle mennesker, som bliver meget optaget af at tænke grønt og økologisk. Så man kan sige, Martinus viser, ja, det er et sammenhæng mellem makrovæsen og mikrovæsen, ikke? Så på den måde kan man sige, jamen hvis det er nogle meget krigeriske mennesker, der bliver født, de skal jo fødes ind, hvis det skal være en verdenskrig, ikke? Så, og det er jordklodens tanker, det er jordklodens tanker og makro, det er jordklodens udviklingstrin, der bestemmer. Martinus siger også, at der har været mange dyrearter før på jordkloden. De er udryddet, og det inkarnerer nye, og det vil blive ved med at skifte. De dyr og mennesker og planter, der er på jordkloden, de er simpelthen tilpasset jordklodens tanker og mentalitet. Så på den måde kan man jo godt sige, at i hvert fald i princippet, så viser Martinus, ja, der er en sammenhæng mellem makrovæsen og mikrovæsen. Man kan jo også have det her eksempel med en selv, at hvis man lever sundt og rask, så er man sundere og raske mikroindivider. Hvis man så går over til at drikke en flaske snaps om dagen, så forgifter man jo selv sin krop en del. Og det gør så, at sunde og normale mikroindivider, de diskarnerer. Så inkarnerer der nogle mikroindivider, som kommer hos mig, for at få alkoholen, ikke sandt? Og derfor kan det tit være svært at holde op, fordi at man kan næsten sige, at alle de normale sunde mikroindivider, de diskarnerede. Og så er der kommet nogen, som vil have alkohol, ikke sandt? Og så vil man holde op med at drikke. Men så har de, så siger Martinus, næsten en kollektiv bøn om at få alkohol, og det føler man så som en trang til alkohol, ikke? Det nævner jeg bare for at vise, at vi har jo også mikroindivider, der inkarnerer hos os. Og der kan komme forskellige opsætninger af mikroindivider. Det afhænger af, hvad jeg tænker på, og hvad jeg er enig i for tiden. Og det kunne man også sige, det er også en slags astrologi, ikke? Altså hvis jeg nu er inde i en god og en glad periode, ikke? Så inkarnerer der jo nogle mikroindivider, som passer til det. Og de kom jo lige præcis på det tidspunkt, da jeg havde de tanker, ikke? Og så havde jeg en anden periode, hvor jeg var nede og trist og sådan noget. Og så kom der nogle andre mikroindivider, ikke? Men de mikroindivider, de inkarnerer jo altid hos mig, når det passer ind i mit tankemønster. Så ja, det er en sammenhæng. Men det Martinus jo mener, at det virkelig er fremtiden, jo, det er jo lidt med det universelle forhold. Men det der fremtiden, det er altså at forstå livets direkte tale. Det er at forbedre sit forhold til livet, til universet, til guddommen. Og der mener Martinus altså, at man har sådan en fantastisk informationskilde, hvis man begynder at blive opmærksom på det. Tolke livets direkte tale, men han mener også, at man kan, altså har man et problem, så kan man prøve at løse det med horoskop eller drømmetydning, men der mener Martinus, der har man også store chancer med en bøn. Og specielt hvis bønnen er en sådan karakter,
at det man beder om er en fordel for ens egen situation og helbred, og det er en fordel for andre, så har sådan en bøn af alt muligt fremgang. Jeg plejer også nogle gange at sammenligne det med sådan et klasseværelse, hvis man sidder i en klasse, hvor der er undervisning, så hører man jo efter læreren, og man lærer en masse ting. Men hvis der nu også er undervisning i lokalet ved siden af, så kan man måske lige høre og opsnappe et par ord, og man synes, det er meget spændende. Jeg har hørt lidt om undervisningen ved siden af. Det vil jeg bruge til at sammenligne med vores dagsbevidsthed og vores natbevidsthed. Altså, man kan godt plukke lidt ud af natbevidsthed ved noget trance og noget hypnose og drømmetydning. Altså, man kan ligesom prøve at fiske eller pirke lidt, og se, at man ikke kan have noget ud af underbevidsthed. For eksempel, hvis nu man taler om drømmetydning, så som jeg forstod det, så er den moderne drømmetydning, det går ud på alt, hvad man drømmer om. Det er billedet af en selv. Hvis det er en aggressiv onkel, så er det fordi, jeg har en aggressiv side, og alle har en sne, venlig tante, så er jeg også den side. Altså ligesom, det vil sige, min drøm, det er mit univers. Hele drømmen, uanset om det er forskellige personer i drømmen, så fortæller drømmen udelukkende noget om mig selv. Det er mit univers, ikke? Men så er det Martinus siger, sådan er virkeligheden også. Altså, alle personer ude i virkeligheden, det er også et spejl på mig. Og derfor siger Martinus så, det er ikke nødvendigt. Det er klart, man kan gøre det, og han siger også, der kan laves en videnskab ud af drømmetydningen, ikke? Og det skal være der forskere, der interesserer sig for det der mennesker. Men det er ikke noget, der er obligatorisk for alle mennesker. Og der er det, som Martinus han siger, at det er alle mennesker, det er der ingen, der kommer udenom. At man skal til at tolke livets direkte tale. Og det er så det, jeg sammenligner med det klasselokale, vi er i, ikke? Altså, det er ikke nødvendigt at fiske i siden. Altså, på den måde siger han, i fremtiden er det ikke nødvendigt med astrologi for at tage sig frem og få budskab og så videre. Nu er vi så intellektuelt udviklet, og der foreligger en åndsvidenskab, som gør, at nu er vi rustet til at kunne forstå livets direkte tale. Takket være skæbnelån og karmelån og udvikling og det hele, så har vi rustet til at forstå livet, hvad livet siger direkte til mig. Så det vil sige, det er tilstrækkeligt med information at tage fra den fysiske dagsbevidsthed. Yes. Du nævnte det med bønnen, ja. At det også kunne være en problemløser, ligesom ja. Man kunne bruge drømmetydning af astrologi. Ja. Men hvis man bruger drømmen eller bønnen som problemløser, så skal man jo have en meget stor intuitiv evne for at få et bevidsthed om, hvad det drejer sig om. Hvorimod at man jo kan bruge astrologien som lidt mere bevidsthedsskabende redskab, eller drømmetydning som lidt mere bevidsthedsskabende redskab. Også, på en måde så kan jeg også nogle gange sige, livet eller guddom, det er jo den største terapeut. Men hvis nu man altså for eksempel er lukket for det med guddom og livet, så bliver man nødt til at gå i terapi, hvor man får meget konkrete henvisninger, det bliver lukket op og sådan og så videre. Men man har måske kan man på et senere trin i udviklingen, måske klare sig uden en terapeut, fordi man selv er indstillet på at få informationer af anden vej. Men som du siger, så skal man måske også selv have lidt illusion for at kunne få det af den vej, ikke? Kan man ikke det, jamen, så er det jo klart, så er det så henvist til nogle andre metoder, hvor man får det serveret lidt mere direkte og håndfast, så man kan tage på det. Så det handler også selvfølgelig om, hvor stor ens kanal er åbnet, ikke? Hvor meget ens kanal er åbnet. Martinus har jo sådan en herlig definition på bøn. Han siger, det er, ikke herlig, men det er en generel, det er kommunikation med guddom. Og på den måde, så bliver al livsoplevelse kommunikation med guddom, fordi alt, hvad jeg gør, det er en relation til guddom. Og som sagt, bønden har måske sådan en 3-4 trin. Det mest primitive, det er det, man bruger som ønskeliste. Man beder om at få noget, og det er ligesom mange indgang til en bøn. Man kan have så store problemer, at man bliver nødt til at bede. Og så beder man, fordi man er i problemer, ikke? Og nogle gange beder man så også om at få ting. Men så bliver det på lidt højere trin, der beder man om at få kraft og styrke energi til at tage sin skæbne. Så accepterer man situationen, men man beder bare om at få kraft og styrke energi. Og så er det så, Martinus han siger, at man kan virkelig bruge den til vejledning. Det fortæller han også i den der erindringsbog, der Martinus, som jeg husker ham. Allerede som barn, så bad han om at få at vide, hvis han var i en svær situation. Kunne Jesus gøre det her, eller kunne Jesus ikke gøre det? Og der havde han i hvert fald som barn sådan en intuitiv kapacitet. Han kunne mærke det med det samme. Nej, det kunne Jesus ikke gøre. Så gjorde han det ikke. Så kunne han mærke, jo, det kunne Jesus godt gøre, og så gjorde han det. Det er selvfølgelig så et godt råd, han giver til alle mennesker, man kan da prøve at forestille sig det, eller bede om det. Men der havde Martinus sådan en evne. Men altså, hvis man har den indstilling, nu står jeg i et problem. Jeg ønsker den bedste løsning på problemet. Ikke nødvendigvis den, der er lettest for mig. Altså hvis man siger, at det her er en meget, meget svær situation, jeg kan kun se, det er dårlige løsninger. Men jeg er villig til at påtage mig lidt besvær, når det hele, hvis bare det går godt eller sådan noget. Og så kan man altså bede om at få at vide, hvad det er det mindste under af to under. Men hvis man har den indstilling, at man beder om at få at vide, hvad er den bedste løsning på det her, også selvom det koster mig noget, så påstår Martinus,
så er det meget enkelt for en skytsengel at pode den rigtige idé ind i hovedet for folk. Og jeg tror nok, at folk vil opdage det, at de kan ikke mærke, at der er en engel, der putter noget i hovedet på dem. De oplever, som om de selv får en tanke. Det oplever, som om det kommer indenfra. Det er måske den første tanke, man overhovedet får den tanke, ikke? Men hvor kommer tankerne fra? Derfor kan det godt være, at man har fået en lille hjælp udefra, men intuition opleves som regel som en idé, der opstår inden i en selv. Og der har man måske, selvom det kan også være, at det er med til at udvikle ens intuition, ikke sandt? Og det er også klart, man giver også den mikrointuition, man har, en chance, hvis man virkelig koncentrerer sig på det, ikke sandt? Og det er jo så helt suverænt. Så derfor siger Martinus, bøn kan bruges som vejledning. Og så på det højeste og det mest suveræne trin, så er bøn sådan bare samtale med god ven. Gud er min ven. Men Martinus siger vi så også i den der bog, ja, jeg elsker Gud så inderligt. Så jeg har tænkt på ting, hvis man kunne sige det, jeg elsker livet så inderligt. Man er lige lidt bange for, om det nu kommer en regning i morgen, eller bilen går i stykker, eller der sker et eller andet. Man har sådan en lille uro, ikke sandt? Tænk, hvis man kunne komme dertil og sige, jeg elsker livet så inderligt. Men det er jo det der med at måske at føle, det kan ikke ske noget galt, det kan ikke ske noget forkert, selvom det bliver nok så ubehageligt, så er det der drejer sig om at sige, det er alligevel godt, det er en fordel for mig, selvom det er ubehageligt. Ikke? Det er så det, der gør, at man måske alligevel kan føle sig tryg ved livet. Det er selv årsag til, og kommer det, så er det fordi, det er nødvendigt for at blive kristuskristen. Det er nødvendigt for at blive fuldkommen. Så har man en god... Jeg har mødt så mange, der interesserer sig for Martin, som har sagt, at jeg har haft så store problemer. Jeg tror ikke, jeg kunne klare det, hvis ikke jeg mødte Martinus. Så tror jeg, at jeg ville have gjort selvmord. Jeg tror simpelthen, at det ligger i, at man kan få en mening, man kan få en forklaring på det, og det gør folk stærke. Og det kan gøre folk utrolig stærke at se, at der er en mening og et formål med smerten og lidelsen. Ikke bare det, at man selv er skyld i det, at man skal pege fingre af det, men netop det, man kan mærke, at jeg lærer noget af det, jeg får en erfaring, det er noget, der flytter noget, det giver mig medfølelse, men jeg har lært noget af det. Så kan man tage meget mere, men man kan altså også bede om at få kraft og styrke energi. Man kan også bede om at få ro i bevidstheden. Martinus havde jo en lille berømt bøn på tre ord, på tre bogstaver. Hvis det skulle gå hurtigt, det kan være en faretruende situation, så bad Martinus bare, vær hos mig. Det var en ekspres bøn, vær hos mig. Men det er også ligesom at bede om, altså, Guds nærvær. Hvis man er angst og ulykkelig og op og køre og helt ude af den osv., det er også en meget god bøn, man kan bede om at få ro i bevidstheden. Der kan man altså også få lidt kraft ud fra. Men det er også ligesom man kan træne med klaver, og det er en lang træning at optræne talenterne, så forklarer Martinus Guds for, at det er også et træningsspørgsmål. Bønnen er et træningsspørgsmål. Man kan bare ikke sige, nu vil jeg have et godt forhold til universet, nu vil jeg have intuition, eller nu vil jeg have en god til at bede. Det skal trænes gradvis op. Og der kan man også sige, at hvis man møder fremmede mennesker, man ikke kender, hvordan bliver man fortrolig? Man må snakke og snakke og snakke og snakke for at blive fortrolig. Og så er det ligesom jeg har været inde på her. Man må se mange små eksempler i livet, tale og opleve. Det er det, hvor Martinus han gør så klart, at vi taler med Gud på to forskellige måder, men det er Gud begge dele. Vi taler med Gud i den ydre verden, gennem alle andre levende væsener. Ikke? Og det er sådan på en måde lidt nyt i kristendommen. Det gamle, det er den traditionelle telepatiske kontakt med Gud. Man beder og går ind i sin lønkammer og beder til Gud. Der har man også en kontakt med Guddommen. Men det, Martinus lægger til, det er altså det der med, at vi møder os Gud i den ydre verden. Ikke? Og det er også en tilvænning. Det kan være, at man er heldig, og en gang om måneden tænker man på, at Gud taler til. Men så kan det være, som årene går, at man måske gør det en gang hver anden uge, eller hver uge, eller andet. Men det går meget langsomt, men det bliver ligesom en gradvis. Man får en anden oplevelse af livet og tilværelsen af universet. Det tager sin tid. Så det er et talentkernespørgsmål, et træningsspørgsmål. At få en anden holdning til livet, og man kan også sige, altså, at få den her tillid til livet. Det er jo også sådan en, det er ikke en beslutning at sige, nu vil jeg have tillid til livet. Eller sådan. Det er altså proces, som skrider frem, takket være samtale med træning og øvelse. Ja. Jeg glemte to vitser i foredrag, så nu skal jeg så. Den ene, det var en buschauffør op i Norge. Han var en værtshus, han drak alt for meget, og han kørte især rundt med skisportsturister. Han kørte på sneglatte veje, og der var afgrund ned og så videre. Og han kørte jo sådan i et fylke, eller sådan et sogn deroppe, hvor der også var en meget from præst. Og så en dag, så døde buschaufføren, og nogle få dage efter, så døde præsten også. De kom jo så op til Sankt Peter, og så kom præsten jo til at stå bag ved buschaufføren i køen der. Og så siger Sankt Peter til buschaufføren, det er paradis, eller han bestilte elevatoren op til paradis. Og så kom præsten. Ja, det var jo altså ned til helvede. Det kunne præsten godt nok ikke forstå, om ikke
det mindste er, at det kunne han så godt acceptere, men han ville nu gerne udbede sig en samtale med Gud, for lige at høre, hvordan kunne det være, at ham buschaufføren skulle det paradis, han skulle det helvede. Jo, sagde jeg, herre, det er meget nemt at forklare. Hver gang buschaufføren, han var ude at køre, så var der 50 mennesker, som bad til mig. Men hver gang du går ind i kirken, så var der 50 mennesker, der faldt i søvn. Og den anden, det var den der med, at man skal ikke forbande hellige ting, man skal ikke forbande Gud, men man skal altså heller ikke forbande, man skal ikke forbande livet. Altså det er ligesom, det ligger sådan lidt i det der blasfemi, ikke sandt? Altså man skal alligevel ikke sådan håne de helligste, de største kræfter. Og som jeg sagde, det er også helt logisk, altså det er så farligt at være i strid med andre mennesker, i strid med omgivelserne. Man er i strid med livet, man er i strid med guddommen. Og man kan, når begge dele er jo altså, at hvis man er i strid med andre, så er man i strid med sig selv. Hvis man er i strid med guddom, så er man i strid med sig selv. Og i virkeligheden er man slet ikke i strid med andre og guddom, men man er i strid med sig selv. Så det er den her med blasfemiparagrafen. Og det foregår over i Skåne. Og der er så en præstegård. Der har han så en kæl eller en dreng, som det faktisk hedder derovre, til at hjælpe. Og det skulle de her ved forestillet slå hegnspælen ned, og så skulle præsten holde pælen, og så skulle ham drengen slå der med forhammeren. Men det er en gang imellem, så ramte han ved siden af, og så bandede drengen, han sagde, jævla mis, altså det betyder jo for delen, jeg missede, eller sådan noget, jævla mis. Så arbejdede de videre, og så ramte han ved siden af igen, jævla mis. Og de arbejdede videre, så skete det igen, ramte ved siden af, jævla mis. Så sagde præsten, nu skal du altså passe på, hvis du siger det en gang til, så skal du passe på, at Gud ikke lader lyden slå ned i dig. De arbejdede videre. Så ramte han ved siden af igen, og så sagde drengen, jævla mis. Og min sanden, det begyndte at bulle, og skyen at trække op, det begyndte at tårne, og det lynede, og lynet slog ned i præsten. Og det lød en ryst fra himmelen. Jævla mis. Gange, når jeg holder for dig, så er det også noget alvorligt i det, ikke? Og så kan jeg ligesom mærke, at så går det ikke at blive ved med at fortælle sådan nogle historier der, så går det også lidt, så det er mere at finde rigtig at cocktail for mig. Ja. Nu skal jeg lige se, om jeg kan formulere det. Jo, der er noget, som jeg ikke rigtig kan finde ud af. Skal det forstås, at her på jordkloden har vi kommer af dyreriget og planteriget, ja, og mineralriget. At der før mineralriget har været et salighedsrige. Ja. Altså, eller er vi det første? Det, ja, jeg tænker på, det, ja, er, at der er de der meget, meget gamle bygninger. Ja. Der er de der syv vidunder, eller, ja, for eksempel. Jo. Altså, er det ikke et tegn på et tidligere salighedsrige? Jo, eller, ja, nu kan jeg godt se, at der er to forskellige problemstillinger i det. Og det ene, det er jo, for det første kan man så sige, at man behøver ikke altid holde sig til den samme planet. Altså, man kan rejse fra land til land, så kan man også, når man er diskarneret, så er det ikke noget problem. Når man egentlig er kommet over i den åndelige verden, så er det ikke hverken kortere eller længere til nogle andre fysiske planeter. Så det er ikke noget. Så derfor, de mennesker, som tidligere lever på kloden, behøver ikke at leve her i dag. Og man kan også jo sige, at hvis vi er 6 milliarder mennesker på kloden i dag, så har de ikke alle sammen været på kloden før. Fordi bare for 200-300 år siden, var det måske kun en halv milliard år. Hvis de har levet som samler og jæger, så har de kun levet så mange mennesker før. Så derfor må det også være kommet et stort tilskud. Men Martinus taler om det verdensgenløsningsprincip. Det vil sige altså, at jordkloden er levende væsen, og den er også under undervisning. Den får også hjælp udefra. Og den får altså hjælp via noget, Martinus kalder for verdens genløsningsprincippet. Og det er så væsener, som faktisk altså er rigtige mennesker, ligesom Jesus. De kommer fra det, han kalder for det rigtige menneskerige. Og de kan så hjælpe de yngre brødre i udviklingen. De kan dels gøre det som forsynsvæsener, som er med til at styre skæbnen på kloden. Og en gang imellem, så er der en af dem, som får faldet sig lov at komme ned på jorden og fortælle. Og det kan man så sige, specielt verdensgenløser, som Jesus og Buddha og så videre. Ikke? Altså, det ser Martinus som ældre brødre i udviklingen, altså fra en højere verden. Men han taler altså også om, at der har været visse manifestationer på jorden, som han kalder for materialisationer for det rigtige menneskerige. Og han har altså faktisk også været lidt inde på flyvende tallerkener og sådan noget. Selvom han ikke analyserede det ud, så sagde han bare, ja,
det der med, at man bliver kidnappet af flyvende tallerkener og skal undersøge sådan biologisk og medicinsk, det er da noget værre at få. Altså, hvis de så bare kunne have fortalt noget fuldstændig utroligt, så ville der bedre tro på det, men altså, at nogle mennesker, som skulle kunne lave flyvende tallerkener og materialisere sådan noget vuppet, de har ikke brug for at lave sådan nogle biologiske. Og så har han åbenbart også set sådan nogle film, jeg ved ikke, hvad det gik dengang, han levede med E.T. eller Mars angreb jorden, eller sådan, han sagde, at det var da noget forfærdeligt sludder med, at de skulle komme og angribe jorden, og det skulle blive krig og sådan noget. Næh, siger han, jeg har ikke undersøgt det der med flyvende tallerkener, men jeg kan nogenlunde se, hvad det kan lade sig gøre. Hvis det kommer nogen, så er det materialisation for de rigtige mennesker. Og der har Martinus især omtalt tre ting. Han har omtalt Kristusbegivenheden og Mosesbegivenheden og pyramidebegivenheden. For at begynde midt i, så mener han altså, at hele den der beretning, der er i Mosesbegivenheden, det er noget med, at Sinai-bjerget det bliver afspærret. Og Moses er den eneste, der får lov til at gå derop, og der er jo en værre aktivitet. Og Martinus mener altså, at det er altså lidt med flyvende tallerkener og højere åndelige kræfter og de der 10 bud og så videre, altså det var en slags materialisation. Fordi grunden til, at han kom lidt ind på det, Martinus, det var, at han læste den her bog om Uri Geller. Og det var selvfølgelig, at Uri Geller skulle møde de her flyvende tallerkener og ikke de andre og sådan noget. Og ham med Uri Geller, sagde Martinus, han er også sådan et forvokset astrallæge. Han er nu vigtig at vælge muskler at spille med. Altså han havde sådan ligesom, ja, altså en slags forvokset, hvad Martinus kaldte astrallæge, eller måske forvokset følelseslæge, så han kunne være redskab for nogle højere kræfter. Altså, og han fandt jo også ud af Uri Geller, det var jo ikke ham, der lavede alt det mirakel. Han troede selv, han kunne, men nogle gange så kunne han ikke, hvis de ikke var med ham fra den anden side af. Det fik jeg næsten også selv. Jeg havde godt kunne forstå, at vi skal være alle med. Alle vidende ligesom Gud, og alle kærlige ligesom Gud. Men jeg har aldrig kunne forstå, hvordan vi kan være almægtige ligesom Gud. Og der er det så, at man kan blive redskab for de højere kræfter. Ikke? Og det var Uri Geller i den forstand. Ikke? Og det var Jesus også, hvis han kunne stille stormen på søen og gøre sådan nogle ting. Ja, så kan man godt blive almægtig, fordi man kan gøre sig til redskab for nogle højere kræfter. Martinus har også nævnt første kapitel i Jesekiels bog om profetens kaldelse. Jeg har sådan lige læst det hurtigt igen. Det er næsten også sådan helt ude. Det kommer også sådan rundt figurer med hjul, der drejer inde i hjul, og mennesker, der bevæger sig uden ben, og jeg ved ikke, og høje lyde og så videre. Så hvis I går hjem og læser i Jesekiel, så er det også sådan en helt ufo-historie. Og Martinus han mente for øvrigt også, at det her med Getsemane er, Sodoma og Gomorra, at de blev ødelagt fra forsynskræfter. Han mener altså, at forsyn greb ind, fordi at de levede for usædeligt og sodomistisk, og de skejlede fuldstændig ud, og der levede alt for mange afsporet, og sådan noget. Så det skulle ligesom gøres noget ved det. Så Martinus har nærmest omtalt det som en åndelig atombombe, da forsyn greb ind, ikke sandt? Han synes også, at han har læst noget om nogle arkeologiske udgrav, som synes, det kan ikke bare være en almindelig naturkatastrofe, der har ødelagt det der. I anden symbolbog skriver Martinus noget om Nagasaki og Hiroshima. Der kalder han det for helvedes glimt. Og en gang sådan privat, så talte han også om det der glimt, som altså, de måtte ikke vende sig om og kigge på det. Og det gjorde de så alligevel, det var Lås hustru, ikke? Som vendte sig om. Og hun så så de der glimt. Så Martinus mener altså mærkeligt nok, at det var altså faktisk også et forsyn, som greb ind, men altså på en yderst mærkelig måde for os, ikke sandt? Altså, men altså det var også en højere åndelig verden, som faktisk altså materialiserede nogle kræfter ind. Og så var det så, at han også et Kristusbegivende. Det mener Martinus også, det var overvåget fra højeste plan. Det var altså en demonstration, et teaterstykke. Altså det var omhyggeligt forberedt fra åndelig side. Nu skal det vises, hvordan et rigtigt menneske opfører sig. Skal man da virkelig elske alting? Skal man finde sig i alting? Der må der være en grænse. Hvordan? Og det er så kulminationen af betingelsesløs kærlighed. Den største kærlighed kan vise. Det er at elske folk, som selv har tortureret det. Højere kan man ikke komme. Det er totalt mental suverænitet. Han sagde, det var så stort et øjeblik i klodens bevidsthed, at man ligefrem måtte tale om, at jordkloden fik et kosmisk ind, altså en kosmisk oplevelse. Og det stod jo også, at der var jordskælv, hvor forhæng blev flænget, og de døde stod op af graven, og det mener Martinus altså, at det var en meget stor begivenhed. Den kalder han så, snak lige kom tilbage, den kalder han, ja, det er et langt, kort spørgsmål, langt svar, og sådan der kun første halvdel. Begyndelsen af snak. Men altså, der mente Martinus også, at det var også højere forsynskræft, som han iscenesatte det hele, og han mente det med de døde stopper gravene. Det var bare nogle psykiske, som kunne se, det også var overværet af forsynsvæsener, altså væsener fra en højere verden. Og der er det, Martinus siger, fra det øjeblik af, var det ikke længere logisk at hævne sig på jorden. Indtil da, så er det bare gengæld og igen. Han vil ikke hjælpe mig, så vil ikke hjælpe ham. Han giver mig ind på lampen, så giver jeg hævn og gengældelse. Det lever man jo meget gammeltestamentligt på. Og så kan man jo sige, Bush og hans terrorister og alt sådan noget, ikke? Han siger jo slet ikke det kristne budskab. Han siger det med, at nu skal vi efter de der terrorister, vi skal igen. Hvis han havde sagt det samme, som Jesus sagde, og han kalder sig kristne, og han er blevet fyret, ikke? Jamen, vi må jo tilgive de her stakkels mennesker.
kan vi gøre noget for at hjælpe jer? Hvad kan vi gøre bedre? Hvad skulle komme og bo hos os? Måske kan vi tage nogle flere ind. Måske kan vi give jer nogle flere penge. Eller hvordan kan vi hjælpe jer? Vi kan da godt forstå, at I har det svært, og det må I da meget undskylde, og nu vil vi da gerne prøve at forbedre os. Har han sagt sådan, at de skal da være tilgivet, så er de blevet fyret. Så det var sikkert det kristne budskab. Så det er ikke alle langt fra, man kan leve op til det i dag, ikke? Og så var det så det der med pyramidebegivenhed. Det har han også nævnt sådan løsligt. Og der mener han også, at det var høje, det er også igen materialisationer for de rigtige mennesker. Og der mener han altså, at der har været to forskellige slags mennesker. Der har været nogen, som har materialiseret sig ind for at hjælpe. Og så har der været en stor almenhed. De er jo meget primitive. Og sådan som Martinus daterer det, så er det altså, ligger det 80-90.000 år tilbage i tiden. Og der mener Martinus, at den lokale befolkning på jordkloden, der var de kommet så langt frem, nu kunne de forstå en højere åndelig udvikling. Altså det er sådan dyre mennesker, abemennesker, så bliver altså dyre mennesker, det er abemennesker. Altså de er ikke aber længere, de er mennesker, en slags abemennesker, de primitive mennesker. Altså på et eller andet tidspunkt, så er man kommet så langt frem i sin udvikling, nu kan man forstå en højere åndelig vejledning. Og det var altså under den styrelse der. Så det er en del af det svar der, altså at der findes højere åndelige kræfter, som har. Og der har han så bare nævnt de tre store begivenheder der. Han synes, det var tre store begivenheder for kloden, med pyramiderne og med Moses og altså det gamle testamente, de 10 bud og Jesus. Og på den måde, så er de altså involveret, og de er også involveret, når Jesus og Gud inkarnerer her. Og Martinus siger, folk i dag, de vil blive rejseslagende, hvis du kommer ind og materialiserer sig foran en. Så det gør det ikke så meget for tiden, men de gjorde det førhen, og de gjorde det meget i det gamle testamente, mener han. Og hver gang der kommer, Gud kommer med to engler besøger Abraham. De må være lidt anderledes klædt på, de lokale, siden han kunne se det ude, og to engler, der kommer på hovedet her. Der findes flere forskellige beretninger, og det mener Martinus stadig, ja, det er materialisationer for de rigtige mennesker, for at hjælpe mennesker på udviklingen. Men nu er jordklodens bane gået ind i en anden vej, og det er, at nu skal vi komme til det, at videnskabelig vej, intellektuel vej. Nu kan vi studere åndsvidenskab og begynde at forstå, hvordan livet hænger sammen. Vi behøver ikke at få sandheder serveret af autoriteter, skulle tro på autoriteter. Så derfor udvikler vi ligesom godt ind i en ny bane. Det kan være, at skulle holde med det, fordi selv skal også sige en masse om salighedsriget. Hvis du nogen er tilfreds med det her, eller lige det. Jeg vil gerne høre noget om salighedsriget. Tak lige Maria først. Nej, det var jeg ville høre om pyramiderne, det har du sagt. Det har et andet spørgsmål. Men altså, hvis jeg har forstået dig rigtigt, altså, så er det noget med, at de er kommet herned for at hjælpe os. Og så rejst hjem igen, kan man sige. Altså, og ikke blandet sig med os. Ja. Mission accomplished. Altså, vi har en mission, vi skal udføre, ikke? Fra salighedsriget. Ja, man kan måske også godt bare sammenligne, der er nogle elever, der går i skolen, ikke? Så kommer lærerne hen, og så giver de deres time, og så går lærerne hjem. De blander sig ikke i børnenes liv. Altså, de har bare det arbejde. Nu skal de give en geografi-team her, en matematik-team, og så går de hjem. De skal ikke blande sig med børnenes liv. De skal bare gå hjem og mor og så. De har den opgave, de skal gå ind og give dem den time der, ikke den lektion der. Og sådan har de andre så også. Og så er det jo så i øvrigt, så er det jo alle de usynlige. Der findes jo en hær af skytsengle. Også fra de rigtige mennesker, ikke? Som er med til at styre og regulere hele vores skæbne og hjælpe mennesker. Så dem ser vi slet ingenting til. Så det er jo sådan set næsten et uretfærdigt, at Jesus skal have æren der, fordi at ham kunne vi se med de fysiske øjne, ikke? Men det er jo en hel skare af andre kristusvæsener, som hjælper til usynligt fra den åndelige side. Ja. Jeg har lyst til at fortælle, at Peter Kærup, han skrev om pyramidens kraft. Ja. Det er noget med, at han mener, at han kan huske en tidlig inkarnation, ja, hvor han var med til at bygge pyramiden, ja, med tankekraft, der var ikke, ja, så langt frem. Ja. Det er en meget, meget spændende bog at læse. Ja. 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 Jamen, jeg kunne tænke mig at få en lille kommentar til symbol nummer 32, hvis du tilfældigvis har det med. Ja, det vil jeg ikke. Det er jo så omfattende symbol, det er en livsmysteriens løsning. 12 punkter, ikke? Jo. Men det er jo det, der er så interessant, ikke? At det har løsningen på livets mysterium. Ja, det er jo noget af påstand, der er, hva'? Det er ikke mig, der påstår det. Ja, altså, det bliver måske foredrag sig, og så på grund af det. Det plejer at være nok til et helt foredrag, men jeg kan da godt lige nævne. Sådan, så står Martino på. Der er fire muligheder. Nogle gange rammer vi den allerede på den tredje. Jamen altså, Martinus, hvad hedder det så, altså at løse livsmysteriet, eller have livsmysteriets løsning? Det indebærer at fortælle, hvad er liv for noget? Hvad er liv for noget, og hvordan fungerer det? Det er det, man skal. Og jeg har bare snittet den næsten lidt. Så har han lavet de 12 felter, og så prøver han så ligesom på at gå det logisk og skridtvis frem.
prøve at få læseren med på, at det må man da acceptere, at det er sådan, og det må man acceptere, at det er sådan. Og det første her, det er, at her findes universets seks grundenergier, og her findes moderenergien, her findes jeg. Men det der ligger i nummer et, det er, at man må, der kunne gå med til, at der er noget, der eksisterer. Altså, at man næsten så hører alle diskussioner og overbevisninger op, hvis man ikke engang bliver med til, at der er noget, der eksisterer. Så det er ligesom det første, og det er nemlig også lige fordrag med at sige, at vi må da være enige om, at energien eksisterer. Og der er det så, Martinus har alle de analyser med de evige og de tidlige, og skal man forstå livsmysteriets løsning, så bliver det lidt teoretisk, så skal man ikke på det med de evige analyser. Der er noget, som ikke er en årsag til. Vi er kun vant til at arbejde med skabte ting. Og ved enhver skabte ting, så kan man få at vide, hvorfor. Hvorfor findes det en stol? Hvorfor findes det en lampe? Hvorfor findes det en planke? Hvorfor findes den her krop? Jamen det er fordi min far og mor fik et barn, og hvorfor findes den du lige? Alle skabte ting har en begyndelse, og dermed en begrundelse. Og så skal vi sige noget helt nyt. Der findes noget evigt. Summen energi, den er konstant. Energien har altid været der. Den er aldrig opstået. Hvorfor er den der? Jamen den er der bare. Og det er så nogle helt andre analyser. Og sådan nogle analyser skal man til at have fat i for at forstå livsmysteriets løsning. Og det er altså bare, man må starte med at erkende, at der er noget, som eksisterer, uden nogen som helst årsag. Det er der bare. Og så siger Martinus, men lad os nu prøve at undersøge det der noget, som er der. Og så kan man se, at der er en årsagsvirkning, en årsagvirkning, årsagsvirkning. Det har Martinus kosmologi dog til fælles med naturvidenskab. Det er det, der er alfa og omega i hele naturvidenskab. Det er årsag og virkning, årsag og virkning. Hvis jeg lige pludselig stod med fem blyanter i hånden, så vil du sige, at jeg har haft dem i hjernet. Og du vil sige, at han er magisk, han kan trylle, han kan materialisere. Men jeg nævner det bare, at vi er alle sammen ude efter, at det må være en årsag til det. Jeg kan ikke bare tilfældigvis stå med fem blyanter i hånden. Der må være en forklaring på det. Altså enten så har jeg dem i ærmet, eller så er det materialisation eller sådan noget andet. Altså, jeg siger det bare, fordi vi er sådan vant til, at det er en årsagsvirkningskæde. Og så kunne Martinus så skride videre og sige, at hvis man kigger på den årsagsvirkningskæde, så kan man se, at den afslører logik. Det har han så brugt korsets tegn til, det afslører logik. Og det er jo virkelig noget, jeg selv har siddet og skrevet om hele vinteren der. Den der bog, jeg har skrevet om Martinus, Darwin og intelligent design. Det er de her mennesker, som synes, at vi kan bestemt se, at det er et intelligent design i naturen. Og så er de hårdnakke materialister. Det er ligegyldigt, hvad man siger, så får man bare svaret, at det skyldes tilfældigheder. Og man kan komme med hvilke argumenter som helst. Det skyldes bare tilfældigheder, ikke? Og det kan man så sige, der begynder man jo så på den her diskussion. Men jeg synes, at enhver naturfilm viser, hvor naturen den er utrolig hensigtsmæssig. Og som jeg siger selv, biokemiske studier kan næsten gå ind og løse, når man ser, hvor genialt det er. Så jeg synes simpelthen, det er så åbenbart. Så det tager lige 45 minutter, inden jeg er færdig med men så er der, han siger, altså sådan noget som logik, det kan ikke andet end afsløre, at det må være noget bevidsthed. Altså og bevidsthed, det kan ikke være noget, der flader løst rundt i universet. Det må være en egenskab i et levende væsen. Og det er jo så ligesom det, det er. Det Martinus når frem til, alt er udtryk for liv. Man, naturvidenskaben tror, at det starter med en eksplosion og med brint og heliumatomer. De mener, at materien er årsag til bevidsthed. Martinus siger, hele den ydre verden, det er udkristalliserede tanker. Det er bevidsthed, som har skabt alt, hvad I kan se, hele det menneskelige bevidsthed. Alt, hvad I kan se i naturen. Det er en højere bevidsthed, som har skabt alt i naturen. Energien, det er bevidsthedens udtryksmiddel. Og naturvidenskaben siger, nej, energien, det er årsagen og ophavet. Og der skilles vandene jo virkelig, ikke sandt. Og Martinus, netop fordi han tager makrokosmos, mellemkosmos og mikrokosmos med, så alt udtryk for liv, og alt det vrimler liv. Der var jo en svensk dame, som hed Rup Berlin, som gik en tur i skoven og kiggede sådan en lille grænnål. Så fik hun et kosmisk glimt. Hun ville ligesom suge ind i mikroverdenen. Hun så en verden af funklende, vibrerende lys, stjerner og partikler osv. Hun oplevede, at den mikroverden, det var et levende univers, og altså selv den lille grænnål, hun så på, det var et stort vibrerende univers, ikke sandt? Det er også det, Martinus kommer til, at alt er udtryk for liv. Jeg ved ikke, man skal blive ved, men altså, der er jeg og det. Altså, man kommer til at opleve, at jeg, det er et levende væsen, og det er universet. Og det er blandt andet meningen med den fysiske verden. Her skal vi komme til at kulminere i ateisme og materialisme, være et med den fysiske krop og føle, jeg er adskilt fra alle andre levende væsener, jeg er adskilt fra Gud. Og når den her fysiske krop dør, så er det hele ude. Altså, kulminationen af materialismen har det gode med sig, at man får friske sin individualitetsfølelse. Man føler virkelig, jeg er adskilt fra alt andet. Og det har sin fordel, fordi, og det er lidt af problemet med salighedsriget, når man har fået kosmisk bevidsthed og været den åndelige verden, så føler man sig ét med Gud og ét med alle andre levende væsener. Og det gør man over million efter over million, når man så, der er ikke engang tid, men altså, så vi lige skal tage noget over milliarder, og når man i over milliarder føler sig ét med alle andre levende væsener, så er man ved at flyde ud.
at blive et. Så ligesom en dråbe, der flyver ud af sagen, så skal jeg fornemmelsen fornyes. Derfor er det nødvendigt. Og her kunne man tro, her ser man årsags- og virkningsloven, og så tror man, det er ligesom med planeterne og solsystemet, der kan man jo beregne planeternes position lang tid ud i fremtiden ved årsags- og virkningskæder. Og det, men der viser Martinus så, ja, det er jeg som en skaber, som har en skabeevne, som influerer på det. Vi har altså et jeg. Jeg oplever noget, jeg får årsagerne tilbage, men den måde, jeg bestemmer mig for at handle på, kan sætte en ny årsagskæde i gang. Jeg oplever noget, som er årsagsbundet, men så kan jeg vælge at handle på en ny måde, så mit jeg bliver årsag til en ny årsagsvirkningskæde. Derfor er livet universet ikke en død, altså ligesom en billiardbane med kugler og indfaldsvinkler og hastigheder, så bliver det fuldstændig mekanistisk. Og det ville det være, hvis livet kun var styret af årsag og virkning, så får vi et materialistisk, mekanistisk verdensbillede, så det hele kan forklares rent mekanistisk. Og det er det, Martinus skulle ikke på. Næh, men altså, jeg er suveræn. Det er skaberen, som har en skabeevne, som kan bruge energien, som man har lyst til. Men når man så sætter energien i gang, så kører vi efter årsags- og virkningsloven. Så det er det der pointen i det der. Jeg, det er den første årsag. Hvorfor findes den stol? Jamen det er fordi, det var en mand, der lavede den. Hvorfor findes den mand? Og man bliver ved med at spørge, hvorfor. Men så siger Martinus, til sidst kommer vi til bunds. Og det er, når vi kommer til jeg. Det er jeg, der er årsag til det. Hvorfor findes jeg? Det er der ikke nogen forklaring på. Det gør der bare. Fordi det er en evig ting, det er der bare. Og her kommer han ind på det levende væsens, at det er en skaber og skabe evne og det skabte. Han kommer meget ind her på det levende væsens struktur, det er på en måde også livsministeriets løsning. Og her kommer han ind på det liv inden i liv, inden i liv, inden i liv, inden i liv, inden i liv. Liv kan kun fungere. I virkeligheden, så kan jeg kun have en levende krop, fordi jeg har levende organer. Og de kan kun være levende, fordi de har levende molekyler, og de kan kun være levende, fordi de har levende atomer osv. Og til sidst så bliver der sådan ufattelig rejsende i mikrosteg. Det er kun levende, fordi de opbygger levende, de opbygger levende. Og jeg kan kun være levende, fordi at jordkloden er levende, der ligger inde i et levende solsystem, inde i et levende galakse osv. Så det der viser også, at hele guddommen og hele naturen, det kan kun fungere, hvis det er liv inde i liv, inde i liv, inde i liv, inde i liv. Og her viser han skæbneloven eller karmaloven, men han viser også kredsløbsprincippet med sult og mættelse. Og det vil sige, at der findes ingenting, der er så godt, man ikke kan blive mæt af det. Og man kan have sin livret og sin yndlingsfilm, men at bliver det der samme 1000 gange i træk, så bliver man fuldt kvalm og bliver længes man efter modsætningen. Og der er så det der med salighedsriget, at man kan være så lang tid i åndelig verden, man bliver mæt af det. Så er man faktisk der, hvor Adam og Eva er træt af det. Jeg plejer at lave den her joke, men de går ind og spørger, hvor herre, må vi få lov at opleve noget nyt i dag? Nej, siger han, det samme som i går. Og så kommer de og spørger næste dag igen, må vi få lov at opleve noget nyt? Nej, det samme som i går. Så er han jo ved at være en gammel tyran, fordi de får aldrig nogensinde lov til at opleve noget nyt. Det er ødelæggende, det er dræbende, og livet vil gå i stå, hvis de ikke kunne få lov til det. Og der får de så lov til at opleve noget. Men så her har han også noget med skæbneloven. Det man sender ud, det kommer tilbage. Det levende væsen, det man sender ud, det kommer tilbage. Men det hele munder ud her i stjernefelt nummer 12, hvor man siger, altså, konklusionen af det hele, det er, at alt er sårbart. Alt i livet er indrettet så godt, som det overhovedet kan være. Man kan ikke ændre på noget som helst i livet, uden at det bliver dårligere. Og I kan komme med, hvad for forbedringsforslag det skal være, så vil Martinus vise, at det bare bliver dårligere. Og i alle forbedringsforslag, de går på, fjern noget af mørket, fjern noget af sygdommen, fjern noget af lidelsen, fjern noget af ulykken. Kunne man fjerne 30% af ulykken, så vil man også fjerne 30% af lykken. Altså, hvis man tager noget af det sorte væk, så forsvinder også noget af det andet, så bliver det mere gråt. Så derfor er det jo en fabelagtig tanke, at man Martinus med alle sine 8.000 sider viser, at livet kan ikke på nogen tænkelig måde være indrettet bedre, end det er. Men vi har altid problemer med det onde, og derfor har han givet det den der orange ring. Det er dyrerigets symbol, det er eksplosionsenergiens symbol, og det er altså symbol på det mørke. Og så siger han, at grunden til at tegne det symbol, det er, at for det moderne, tænkende menneske, så er det største problem, hvorfor skal jeg lide, hvorfor skal jeg være syg, hvorfor skal jeg have problemer, hvorfor skal det gå galt. De moderne mennesker har sådan et behov på at få forklaret mening med smerten, mening med lidelsen, mening med det onde. Og takket være, at Martinus han tager alt i betragtning. Man kan ikke retfærdiggøre mørket og lidelsen, hvis ikke man har et evigt verdensbillede. Man skal hele tiden kunne blive ved med at gribe tilbage til en fortid. Men hvorfor er det så der? Fordi så er det været sådan, og så er det været sådan, så kan man blive ved med at gribe tilbage. Og så kommer Martinus til, jeg vil godt lige vise et symbol, som jeg havde fundet frem for lidt siden. Som så... Jeg fik af det i andet nu. Det
er et symbol, som viser udviklingsstigen. Her har vi mineralrig, saltrig, planterig, dyrerig, det rigtige menneskerige, visdomsrig, den guddommelige verden, et nyt saltrig og et nyt planterig. Det viser, at udviklingen går fremad og opad. Men det der er det centrale i det her symbol på en måde, det er heroppe, det veksler mellem lys og mørke, det veksler mellem sommer og vinter og dag og nat. Og sådan er det, når man er med af en kontrast. Her i midten af dyreriget, kulminerer mørke, lige lidt efter mørkets kulmination. Vi er i den grad mætte af ulykker og kamp og lidelse og krig. Vi længes efter lyset i de åndelige verdener. Adam og Eva, de må have en position omkring herinde, hvor de er ved at være mætte af lyset. Jeg plejer at lave sjov med, Adam og Eva har været så meget i lyset, at de er ved at få et whiteout. Normalt, hvis man drikker sig fuld eller får en på hovedet, så får man det blackout. Så kan man ikke opleve mere, fordi man får det blackout. Men Adam og Evas problem, det er faktisk, at de er ved at få et whiteout. Det hele er ved at blive fuldstændig hvidt. Det første, de kan kompensere lidt for, det er, at de med en kolossal hukommelse kan få lov til at huske, hvad de oplevede i den fysiske verden. Igennem hele spiralkredsløbet. De kan få lov at huske, at jeg var et lille dyr, der løb rundt i junglen, og der var jeg en fisk, der blev et af en haj, og der havde jeg et ulykkeligt ægteskab, og der var jeg i de rigtige mennesker. Men jeg får lov at opleve det hele, og der begynder de at få lyst til. Det kunne nok være sjovt at få lov at bestemme igen. Det kunne få lov at være sjovt at være magt. Det kunne få lov at være den klogeste, den bedste, den stærkeste, den dygtigste. Altså, man begynder at få sådan nogle lyster, fordi det er en så forfriskende kontrast. Og i starten, så kan man klare sig med at have den der kontrast i erindringen. Men eftersom det er noget, man har levet før, så bliver man lige på relativt hurtigt med det. Så rejser man i den fysiske verden for at få lov til at få opfyldt den der lyst, man har til at bestemme og være regere og være den bedste og den stærkeste. Og det er også nødvendigt for at få sin jeg-fornemmelse fornyet, som jeg lige fik ind ved hjælp af livsmysteriets løsning. Men den pointe, som jeg vil have med, og det er grund til, fordi det er lige på det her symbol, det er sult- og mættelsesprincippet. Livet det er så vidunderligt, at den drivende kraft i alting, det er ens egne ønsker, længsler og begær. I stedet livs bog, Vind 2, siger Martinus ligefrem, alle tanker er børn af begæret. Altså alt vores tænkning udspringer af, vi vil have vores ønsker opfyldt. Hvad kan jeg gøre for at blive lykkelig? Hvad for at blive glad og så videre, ikke? Så, her har Martinus vist, at der findes et sult og et mættelsesprincip. I det store spiralkredsløb, så længes man efter at få opfyldt de her ting i den fysiske verden. Det er ligesom, hvis man skal til et stort festmiddag eller sådan noget. Nej, jeg er den dejlige mad, og man spiser og spiser. Det er rent paradis. Men lige pludselig har man mavepine. Har man så også dagen efter. Det er jo ikke det, man har regnet med, at man er sulten. Fordi der er nemlig så mange mennesker, de kan ikke fatte, hvordan kan vi da nogensinde have ønsket at komme ind i den fysiske verden og få alle de her problemer. Og derfor går jeg over til at forklare det der med mavepine. Ikke? Altså, vi har haft lyst til at bestemme og være det klogeste og den stærkeste og den dygtigste og den bedste, ikke sandt? Men det har visse konsekvenser med sig. Man får en vis mavepine, og så kommer alt karmaen og lidelsen og smerterne tilbage, så måske ikke lige det, vi har ikke lige regnet med det hele. Det er ikke altid lige, man tager højde for tømmermænden og mavepinen, når man går i gang med det paradisiske start, men så kommer der så sådan lidt. Her er planterne, de har med den videre, de har længtes i den grad efter at komme ind i den fysiske verden. Så når man har været plantet i en million år eller en milliard år, så er man godt nok ved at blive træt af det. Og i det øjeblik, man er blevet midt af en ting, så opstår der et nyt ønske, og det er den orange figur, så fødes der et ønske, og det vokser frem, ikke sandt? Og den der mættelseszone, det kalder Martinus også uddrivelseszonen. Adam og Eva, de blev uddrivet af paradiset, men det der i virkeligheden driver dem ud af paradiset, det er deres egen mættelse. Så på de her felter, så er altså mættelsen eller uddrivelsen, det er den skraverede zone. Så kommer planten, den kan få lov at røre sig i de fysiske verden og gøre en masse spændende oplevelser. Og det vil sige, at den første del af dyreriet, det er ren paradiszone. Og vi hører også, hvordan fuglene begynder at kvidre nu, ikke? Det er jo livsglæde og livslyst. Så det er jo stor paradis og dyrene. Men så når vi kommer frem til midten af dyreriet her, så er man godt nok ved at være træt af kamp og konflikt og så videre. Så er man midt af egoismen og kampen. Så opstår der et nyt ønske om fred og lykke og glæde og harmoni. Så er der opført et nyt ønske. Og så går man ind i det rigtige menneske i. Og selvom vi er et vidunderligt rige, og vi er glade for at være et rigtigt menneske i, så bliver man også mæt af de livsforhold, og når man er mæt af det, så fødes der et nyt ønske. Og når man er mæt af det ønske, så fødes der et nyt ønske. Og sådan er det hele vejen igennem. Sådan er det for hver eneste rige, og sådan er det for hele spiralkredsløbet. Og med hensyn til salighedsriget, jamen så er det altså en evig foretelse. Hukommelsesenergien har altid eksisteret, og salighedsriget har også altid eksisteret i al evighed. Men vi har jo selv en passage igennem spiralkredsløbet, hvor vi går igennem de forskellige riger. Og salighedsriget, det er altså det sidste rige, og det er ligesom der, hvor man går regnebrættet om. Man går det hele op, og man får lov at huske det hele igen.
Der siger Martinus, der står det hele i guldkopier. Det, man har oplevet som smerte nu, det opleves i guldkopier. Og i dag er det også mange, de kan sige, at dengang jeg var ung, og dengang jeg var gift, der havde jeg de og de problemer. Men at man kan grine af det i dag, når det kommer til strækkeligt langt på afstand, så er det allerede ved at være guldkopier. Man kan opleve princippet og essensen i det. Og derfor siger Martinus, det er så stor en salighed at få lov at opleve. Det er også en fantastisk historie ting. Ikke bare få lov at opleve, hvad det ikke liv, det tidligere liv. Hele stemmen igennem, og Martinus påstår, så vil man kunne huske, at der var sad en med en grøn skjorte, en med en orange skjorte, altså man ville. Der er taget kopier af det hele af det, vi oplevede. De ligger i arkivet, men vores hukommelse nu er for dårlig. Vi har ikke kræfter til at løfte det ud af arkivet, men når vi kommer ind i verden, hvor det kulminerer, så kan vi altså løfte det ud. Ja. Nu ved jeg jo, at Martinus var kristen. Og han henviser også meget til de forskellige ting fra Bibelen og sådan noget. Ja. Hvad siger han om de andre religioner så? Ja, Martinus siger om alle andre religioner, at alle er åndelige brødre i livet. Alle er på vej med lyset, uanset hvilken religion eller sekt det lille opfattelse er. Han har en utrolig sympati og forståelse for alle andre religioner og sekter og opfattelser. Og han var sikker på, altså, han skrev i fortalen der til Bibels bog, det er sådan et meget berømt stykke. Hvor er mennesket på sin rette plads? Det er man der, hvor man føler strømme af lykke og glæde og inspiration, hvor man føler en trang til at være god og kærlig, og man føler en højere magts kærlighed osv. Der er man på sin rette plads. Hvis man gør det inden for islam, eller buddhisme, eller hinduisme, eller pinsemission, så er man på det rigtige sted. Og Martinus har slet ikke skrevet for at lede nogen væk fra det, de er glade for. Han har skrevet for ulykkelige materialister. Folk, som er humane og kærlige og venlige, men de kan ikke gå i kirke, de kan ikke tro på tingene. Men Martinus, han har jo faktisk, kan man sige, to opfattelser af kristendom. Og den opfattelse, det giver udtryk for, det er jo så den, hvad man kalder den kirkelige kristendom. Altså, det er så den protestantiske og katolske og ortodoks, og så er man kristen. Og det er den kristne religion. Og nu er der mange mennesker der, der siger, ja, kristendom, den er spillet fallit. Se engang, hvor mange mennesker, der kommer af kirken i Danmark. Kristendommen har tabt. Kristendommen er færdig. Det er der mange mennesker, der vil sige. Så siger Martinus, nej, kristendommen, den er aldeles ikke færdig. For det at være kristen, det er at opføre sig, som Jesus gjorde. Så hvis det er en muslim eller en hindu eller muslim, som opfører sig ligesom Kristus, så er vedkommende i Martinus, Kristus som Buddha, altså som et fuldkommen, så er vedkommende kristen, ikke? Og så forklarer Martinus, at kristen, det at være kristen, det er at leve i overensstemmelse med kærlighedsloven, det er at være til gavn, glæde og velsignelse. Så Martinus har en helt anden definition af kristendom, altså ikke det, at man tror, om man er ortodoks eller protestant og tror på de her dogmer, som Martinus. Det er en slags ny definition i kristendom, så det bliver universelt. Hvis altså lige frem kommer nogle små grønne mænd fra Mars herned og praktiserer næstekærlighed, så må man også med Martinus definition. De er også kristne, fordi de gør det rigtigt. Så det er ikke spørgsmål om, hvilken religion man er kommet af, hvor man kommer fra. Det er spørgsmål om handling og være måde. Martinus taler om, at i virkeligheden findes der kun én lov, og det er livsloven. Loven for tilværelse eller kærlighedsloven. Det er, at det gælder om at være til gavn, glæde og velsignelse for alle levende væsener. Hvis man er det, så er man i Martinus definition kristen. Det, men det er bare fordi, at man er, altså nogle gange vil jeg næsten tillade mig at sige, at mange som erklærer sig som kristne, og som er meget fæne, ikke? Altså, de er faktisk meget hårde til, altså, kan næsten være hængende over for andre religioner, og ikke hængende med Gud og så videre, kan på den måde faktisk nogle gange godt være lidt kærlighed, som jeg synes, fordi at man har et meget, meget fundamentalistisk og dogmatisk, og nogle gange så siger man, det er sandt, fordi det står i Koranen, og det er sandt, fordi det står i Bibelen, og så, ja, så tror jeg, altså, det er klart, at hvis man siger, det er sandt, fordi det står i Bibelen, og man tolker det meget bogstaveligt, så er det jo dem, der tegner kristendom, og det er den mest normale, men derfor siger Martinus, at kristendom, den er aldeles ikke færdig, den har en utrolig stor fejlse, netop med at praktisere næstekærlighed. Man kan ikke sige, at Martinus var kristen i den forstand, at han troede på den danske folkekirke. Det gik op for ham allerede som 13-årig, da han gik til præst, så fik han at vide, at børn, som ikke var døbte, de gik til helvede. Og hvis man var født uden for ægteskab, så gik den også til helvede. Så sagde Martinus til sig, det kan ikke passe, sådan kan Gud ikke være. Og så overvejede han, før han fik sin indvielse, han kunne egentlig godt tænke sig at blive missionær. Så tænkte Martinus, det kan jeg jo ikke, for jeg tror jo ikke på helvede, og nu under den straffende Gud. Så på den måde, så vidste Martinus jo egentlig på en måde godt, at det kunne han ikke gå ind for. Så i den forstand kan man sige, så var han jo ikke rigtig kristen, fordi han kunne ikke gå ind for kirkens. Han kunne ikke gå ind, fordi han hørte i kirken på den måde. Han elskede jo bibelhistorie, elskede jo fader, hvor og bjergprædiken og så de der ting. Mange tror, Martinus har lidt i Bibelen grundigt igen. Det har han ikke. Men Martinus har i livsbogen 3 skrevet, at
Han kunne godt have skabt sit verdensbillede, uden at referere til Jesus, uden at referere til Bibelen. Sin kosmiske bevidsthed kunne han beskrive livslovene. Men han fik det som en del af sin mission, at han skulle retfærdiggøre Kristus, dette guddommelige sind. Han skulle vise de logiske og videnskabelige analyser, at alt, hvad Jesus sagde, var rigtigt. Men Martinus siger også meget bedre. Jeg kan ikke formulere det bedre, end det gjorde det fader. Jeg kan ikke lave det bedre, end det gjorde det ikke det. Jeg kan ikke formulere det bedre på nogen som helst måde. Han kan ikke demonstrere kærlighed på nogen som helst bedre måde end Jesus. Det var kulminationen. Men Jesus begrundede det intellektuelt, intelligensmæssigt. Det var ikke brugt dengang. Det er først de sidste 300 år, at der for alvor er kommet i gang i menneskets intelligensudvikling. Derfor står de troendes kirker tomme, og det er for dem, Martinus skal give en logisk forklaring på at vise, at det er sandt alt, hvad Jesus har sagt. Det er det, man siger, at man kaster barnet ud med badevandet. Altså det vil sige, at de der i kirken og det virker meget dogmatisk, man ikke tro på. Og så forkaster man alt med Jesus, men det er jo sådan set bare det der dogmatiske. Men så kommer vi så til det, altså at da Martinus den 24. marts 1921 fik sin kosmiske bevidsthed, så oplevede han det som en lysprik. Så kom det nærmere, og så så han, det var Bertel Thorvaldsens Kristusfigur. Og så kom det nærmere, og så kom der en skygge, og så kom det nærmere. Så blev den levende. Så var der et levende Kristusvæsen, som kom nærmere og nærmere til Martinus. Og så fortæller han til sidst, så gik den Kristusfigur ind i hans egen krop. Og så stod han en lyskejle, en lysstråle, og så jordkloden dreje rundt i dette lys fra ham selv eller fra Kristusfiguren. Og det forstod Martinus ikke lige med det samme. Han boede vist på sin pensionat til leje, så det kan jeg nu have fortalt fru Henriksen, hvad han havde oplevet. Ja, hun sagde, nu der er vist ved at være godt skør. Så det kunne hun jo ikke forstå, og Martinus forstod det måske lidt selv. Så forstod han, at han havde fået en mission og arbejde, som indebar, at han skulle være verdenslærer. Og det skulle handle om Kristus, og han brugte ligefrem den vending i at personligt indvige til Kristus, til at fortsætte Kristus' mission. Og han sagde, at Jesus havde jo talt om, at der skulle komme talsmand den hellige ånd. Og det siger Martinus, hvad er det for noget? Altså, det er jo tale om Kristi genkomst. Kristus lovede at komme igen. På en måde ikke som person, men som talsmand den hellige ånd. Og han skal tage af mit og give jer, og tage af mit og give jer. Det er så også retfærdiggøre Jesus, ikke? Altså, så Martinus han siger helt kort og godt, min åndsvidenskab, det er talsmand den hellige ånd. Og han siger så, til lige nu få år før han døde, så tog han bladet fra munden og sagde, mit værk i tredje testamente, det er opfyldelsen af den bibelske profeti om talsmand den hellige ånd. Det er Bibelens fortsættelse. Der kan du så selvfølgelig godt klage over, men hvorfor blev kristendommen så den udløber på den kosmiske bevidsthed skulle inkarnere? Kunne det ikke lige så godt være islam, eller kunne det ikke lige så være buddhisme eller hinduisme? Der siger Martinus altså, at det er den religion, hvor Kristus bevidsthed eller Kristus kærlighed, den er demonstreret med størst tydelighed. Altså, det er den religion, hvor det rene næste kærlighed er i den grad det underbygget og demonstreret og vist som det mest centrale. Men kan man sige, de, der går ind for Martinus kosmologi, de er ikke kristne. Altså, de er ikke troende, altså, de er virkelig forladt. Og derfor kan man også sige, at det vil ikke være nogen som helst hindu eller buddhister eller muslimer, der vil interessere sig Martinus, fordi de bliver materialister. Der er ikke nogen kristne, der interesserer sig for det her omtrent, før de bliver materialister. Altså, det er ligesom, på den måde er det ikke sådan en direkte forestillelse af det. Men så kan man jo så sige, at der prater han godt nok med ham, Martinus. Men så har Martinus så til henvist det. Så må I læse det, jeg har skrevet. Og så er stilling til det, og så skal man læse det med meget stor kritisk sans, og hovedværket det er livets bog på 3.000 sider, så kan man jo selv tage stilling til, om det er den videnskabelige lort af kristendom. Og her for 2004, så fik man langt om længe på Martinus Institut udgivet Martinus efterladte manuskripter. Og der skrev han på en bog for at forklare, hvorfor han har kaldt det tredje testament. Og bogens titel er Den intellektualiserede kristendom, den videnskabelige lort af kristendom. Og det vil altså sige, takket være reinkarnation og karma og evigheds perspektiv og det hele, så kan han forklare, at alt hvad Jesus sagde, er fuldstændig sandt og logisk. Og det kan de kristne jo så slet ikke snuppe, at man skal have reinkarnation og karma og udvikling med ind i, at retfærdiggøre det, Jesus sagde. Men det, så det er en meget fantastisk bog, hvor han tager en lang række af Jesus citater og viser, hvordan de kan begrundes som logik og videnskab ved at tage reinkarnationen og karma med ind. Så det er selvfølgelig sådan lidt specielt kapitel ved Martinus, fordi man kan med kosmisk bevidsthed få det kosmiske viden ind og beskrive det, ikke sandt? Men det har alligevel været, det har altså ikke de tegninger, det er næsten ligesom, hvis man har en skole, der er de første klasse, anden klasse, tredje klasse. Der sidder jo et lærerkollegium og planlægger, og der er et pensum, og hvad skal de gå igennem, og der er en slags kontinuitet i det. Så det vil sige, at altså, Martinus arbejde her,
Jamen, forsynet har taget sagt, nå, men lad os nu lige lave en læseplan for de næste 10.000 år. Nå, jamen, så siger vi, at Moses og det gamle testamente og det der, jamen, det er jo 3500 år siden, og så... Nej, det er jo ikke, hvad han er 1500 år siden, og det der med Jesus op til vores, det er 2.000 år. Martinus mener, at den her åndsvidenskab, det vil være aktuelt i 3.000 år. Så er vi allerede ved op i 6-7.000 år, og det mener Martinus, altså, det er altså fra forsynets side på en måde planlagt i en sammenhæng, ikke? Og så har kristendommen jo også spillet en stor rolle her, så... Så ja, man kan undre sig lidt over, hvorfor det på en måde bliver kristendommen med det mulighed. Men han siger altså, det er der næste kærligheden er tydeligst og klarest demonstreret, og det er i den grad, som det fokus, ikke? Og det er altså det, der er verdens frelse. Ikke? Det er at praktisere næste kærlighed, det er at bede for sine fjender og tilgive sin næste. Det er det, der skal redde den her planet. Det er det, der skal. Det er kærlighed, og det er ikke vist tydeligere og klarere end Jesus. Han har blot ikke begrundet din teori. Men for at støtte din teori, ja. Martinus, han vedblev med at være medlem af den danske folkekirke til sin død. Han meldte sig ikke ud. Men Martinus, han havde også nogle ting hørt med til hans mission, og andre ting hørte ikke med. Det hørte ikke med til Martinus' mission at inspirere folk til at melde sig ud af folkekirken. Hvis nu Martinus havde meldt sig ud af folkekirken, så skulle alle Martinus' interesserede også melde sig ud. Det gjorde Martinus. Så derfor ville han ligesom ikke sætte nogen trend, eller det var uvæsentligt for ham. Så på en måde sagde, okay, så var han kristen. Han var medlem af folkekirken ikke til sin bortgang. Ja. Kort spørgsmål. Ja, men du får langt svar alligevel. Jeg så i dag en insekt, der fuldstændig klinede det blad, ja. Som det levede sammen med. Ja. Og det havde endda fine dele. Og så tænker jeg på som videnskabsmand. Hvordan kan en videnskabsmand overhovedet tolke det? Jamen det er opstået ved tilfældigheder. En meget lang række tilfældigheder. Så er det de bedste egne, der overlever. Og så er der flere tilfældigheder, så er de bedst egne, der overlever. Ja, du må have stået og snakket med den som videnskabsmand, ikke? Jo, og det er det, jeg synes altså også. Det er meget svært, men man kan sige, at det ligesom der er nogen, der siger, at det er sandt, fordi det står i Koranen, det er sandt, fordi det står i Bibelen, ikke? Hvis man går ind for videnskab, så har man accepteret postulatet om objektivitet. Og så har man det simpelthen som grundlæggende dogme, der findes ingen fornuft i naturen. Der findes altså ikke nogen bevidsthed eller skabende kraft eller fornuft i naturen. Det er deres grundlæggende dogme. Og det er selvfølgelig også det, jeg har på hele min bog, som jeg er ved at skrive der, og argumentere for det, men altså, de er hverken til at hugge eller stikke i. Det skal de så ikke være. Det er jo ligesom, hvis jeg skal diskutere reinkarnation med en præst i folkekirken. Han skal ikke kunne tage et eneste argument, fordi hans grundlag, det er simpelthen, at det kan ikke lade sig gøre. Og det er simpelthen også grundlag for videnskaben. Martinus, han skrev lige frem et sted, at sådan et synspunkt, at sige det, for det er jo ikke et moderne tænkende videnskab, som er værdigt, altså at man kan blive ved med at hæve det, at det skyldes tilfældigheder. Jeg synes også, at de der orkideblomster, de der insekter, ikke sandt, det er så helt umuligt. Jeg tror også bare, videnskabsmænd, de skulle bare lige vide, hvad tilfældigheder var. De skulle bare lige vide, hvad tilfældigheder var, så ville man indse, at det kunne slet ikke lade sig gøre. Det er da meget spændende, at den debat er blusset op igen, for ellers så var det noget med Darwin. Det var jo teologien og videnskaben, der kom op og toppes der, om det var Gud, der skabte eller Darwin, ikke? Og det var en strid, som startede for 150 år siden. Men det er meget sjovt, at den kører videre. Jeg ved ikke, om I sådan kender historien, men det handler jo om, at der er nogle mennesker over i USA, som er den yderste religiøse højrefløj. De vil ikke have, at deres børn skal undervises i darwinisme udvikling. De vil have, at de skal undervise i, at det er Gud, der har skabt menneskene og dyrene, som de er. Men det skete for 6.000 år siden. De vil altså have, at det skal undervises i skolen i en ret helt konkret tro på Bibelen, ikke? Og det har været op i højesteret flere gange, det er blevet forbudt. De har tabt ved højesteret flere gange. Så har de så lavet en ny alternativ plan. Næh, nu har vi lavet en ny videnskabelig teori, som er intelligent design. Nu snakker de ikke om det er Gud, men man kan se, at det er et intelligent design bagved. Og så prøver de på at få den i skolerne. Det har de også lige prøvet på i Danmark, og så er det jo faktisk, jeg har en 20-25 fotokopier fra avisartikler, hvor den der debat er bygget op. Men kosmisk set, så er det jo alligevel de religiøse, der på en måde har fat i den lange ende. Ikke? Altså, der er et intelligent design bagved. Men på den anden side, så har darwinisterne også ret. Jeg taler om en gradvis udvikling. Det er det, som Martinus kan vise, men begge dele går hånd i hånd. Men det er det basale i hele Martinus' udviklingslære, det er, hver gang man har gjort en erfaring, så er man udviklet. Hver gang man har trænet, så er man udviklet sig. Hver gang man har øvet sig, så er man udviklet. Kun udvikling er kun sket ved en gradvis, ikke? Og så er det jo rigtigt det der i darwinisme. Men det er jo bare det, at det er jo en bevidsthed bag den træning og øvelse og sådan noget. Det er jo ikke nogen tilfældigheder, der er det. Og hvor jeg synes, at det er ret utroligt.
vi ser på vores eget liv, vi kan kun udvikle os ved at træne og øve os og ved at gøre erfaring. Og i hele den biologiske udviklingslære, erfaringsdannelse spiller nul rolle. Bevidsthed spiller nul rolle. Det er kun mutationer og tilfældige forandringer i havanlæg, og så de bedste egnes overlevelse. Giv de ved med at køre stenhårdt hårdt frem med sig. Det er også følelsen. Det er en udfordring måske at prøve at og male. Prøv at vise de der ting, der er rigtigt på den ene og på den anden side. Så er det godt, du har skrevet din bog. Ja. Jo, det har i hvert fald optaget mig meget af den her forklaring. Det har været meget spændende proces. Men der er meget en fundamentalisme i de videnskabelige kredse. Jo. Men altså, det er jo også så dejligt med Martinus, han siger, det behøver man da heller ikke. Der er sådan en lille anekdote. I kender måske det der symbol over, hvad det gør I ikke, men der Martinus tegner et symbol om lov for bevægelser. Det er sådan en ret linje, og sådan en linje, der krummer lidt, og nogen, der krummer lidt mere, og så siger han, at alt det krummer, men der kan vi ikke se det, fordi at krumningen er så lille. Og så var der en der hjalp Martinus, han hed Alf Lundbæk. Han var sådan lidt ingeniør, og så var der Gerner Larsen. Og så sagde Gerner Larsen til Alf Lundbæk, se, her er et matematisk bevis på skæbneloven, at en bevægelse kan ikke gå. Så siger ham Lundbæk, det der, det er i hvert fald ikke et bevis, og slet ikke et matematisk bevis, det er jo bare en tegning, som sådan og sådan. Og så sad Martinus og hørte på det der, ikke sandt? Og så skulle de jo ligesom høre, hvad siger nu Martinus, er det nu et matematisk bevis? Og så sagde Martinus bare, kan man ikke se det, så kan man bare lade være. Og så Martinus, han diskuterede nemlig aldrig, og han prøvede aldrig på at overbevise nogen. Sådan var Martinus' holdning. Jamen kan man ikke se det, så skal man da bare lade være. Det behøver man da slet ikke. Jeg tror også, han skulle have sagt det der med, ja, hvis man vil sidde ude i solen, så kan man da gøre det. Hvis man vil hellere sidde i skyggen, hvem vil sidde ude i solen, så kan man også bare gøre det. Altså det må man da selv om. Og så siger han, sådan er det også med det, jeg har skrevet. Hvis man har lyst til at læse, så kan man da gøre det. Har man ikke lyst til det, så kan man da bare lade det være. Så skal man da ikke gøre noget ved det. Så derfor havde Martinus i sig jo ikke nogen. Han havde i hvert fald ikke nogen intention om at overbevise videnskabsmændene. Der var også nogle Martinus' venner, som var meget optaget af, at nu skal det skrives videnskabeligt, og nu skal det bevises, det er rigtigt, og nu skal der laves en doktorgrad i det. Der var, der var en professor der, der ville sponsorere, for at det blev lavet sådan en doktorgrad. Og det nogen sagde, at vi bliver nødt til at skrive det på sådan en måde, så videnskabsmændene kan forstå det. Så Martinus lidt humoristisk. Jamen de der videnskabsmænd, de er ikke så meget dummere end andre folk, at de skal have skrevet på en speciel måde for at kunne forstå det. Han synes jo, hvis almindelige folk kan forstå det, at skrive, så må videnskabsmændene også kunne forstå det. Så. Og i stedet så siger Martinus også, der kom nogen, de bliver ved med at komme til Martinus og sige, jamen Martinus, det du har skrevet der, det passer ikke med det der atombåde, og det du har skrevet der, det passer ikke med de der ting. Så siger Martinus bare, det jeg har skrevet, det er ikke skrevet for at passe ind i videnskabens rammer. Jeg er fuldstændig suveræn. Så han har simpelthen ikke skrevet noget for at passe ind i videnskaben og for at føje sig for dem, eller for, heller ikke for at diskutere med dem, eller argumentere med dem. Han siger bare, jeg er fuldstændig suveræn, jeg skrev sandheden. Ikke? De kan se det, og som ikke kan se det, så kan man bare lade det være. Det var selvfølgelig også en mand, som efter et foredrag sagde til Martinus, sig mig engang, Martinus, det forekommer mig, at du må være, eller de må være en elev af Oscar Wilde. Nej, sagde Martinus meget bestemt. Jeg er aldeles ikke elev af Oscar Wilde. Jeg er ikke elev af nogen som helst. Jeg er fuldstændig suveræn. Men Martinus har forklaret, at han har lavet en åndsvidenskab. Han har lavet alle hovedlinjer. Men efterhånden vil der komme flere mennesker, som får kosmisk bevidsthed. De vil kunne fylde detaljer ind. Der kan komme biologer, som kan forklare, hvordan udviklingen er foregået der. Der kommer kulturhistorikere, som kan forklare, hvordan den udvikling. Der kommer læger, som kan forklare sygdommens udvikling. Der vil blive fyldt en masse huller ud. Men Martinus har faktisk på grunden af lavet en færdig åndsvidenskab. Og så siger han så, at det naturvidenskab laver, det er også et videnskab. De sanser bare med intelligensen, og de sanser fra materiesiden. Og hvis bare de holder sig til at udtale om det, så er det rigtigt. Men hvis de begynder at snakke om livets opståen, det styrer livet, så er de på glat is. Og det er det, naturvidenskaben tror, de er ret i altid, fordi teknikken har haft så store triumfer. Men de har faktisk selv fra starten af defineret, at vi forholder os kun til ting, som kan måles og vejes, og som kan ses materielt. Ikke? Og hvis de bare husker på det, så vil de sige, med hensyn til livets oprindelse, det kan vi ikke udtale. Det er uden for vores kompetenceområde. Men det gør de ikke. De er bare blevet så vant til, at de har ret i alle spørgsmål, også de spørgsmål, som ligger uden for deres definitionsområde. Fordi netop sagt, vi beskæftiger os kun med ting, som kan måles og vejes. Ting, som kan bekræftes eksperimentelt og erfaringsmæssigt. Men hvis du har nogle ting, der ikke kan gøre det, så er de udelukket det fra deres forskningsområde. Og derfor kan de nemlig
ikke løse livsmysteriets løsning, for de har udelukket noget af forskningsområdet. Og det glemmer de, når de udtaler sig om livets opståen og livets udvikling, fordi så har de måske ikke den ydmyghed, de skulle have, fordi at de føler sig så suveræne på grund af teknikkens fremskridt. Og det må man sige, at naturvidenskaben har givet os nogle fantastiske goder. Jo, du også er på grund. Martinus, han satte sig. Jeg tror desværre, vi er nødt til at sige tak. Jeg kan lige have lov at komme med det sidste. Martinus, han sagde, når han stillede sig ind på et åndeligt problem, så fik han altid svar på det problem, han indstillede sig på. Men I har altså været så uheldige. Det gang I har stillet et spørgsmål, så har I fået svar på noget, I ikke har stillet.